så tæt på nu. Det kan du sagtens. Kom der. Det kan du godt. Stille og roligt. Stille og roligt. Bare sagt det. Ja, lidt tilbage, bror. Ja, det er det. Man skal stå tilbage. Man skal. Ja, man skal kunne stå. Man skal ikke kunne. Altså, man må ikke det. Skal man tage Jonas, eller? Jamen det. Jeg ved ikke. Problemet er, jeg ved... Ja, det er det her med, om du kan gøre sådan her med ben, tror jeg. Altså, om det så... Ja, man kan jo så også gøre sådan. Altså, du kan også gøre det her. Nej, det kan jeg nok ikke. Det kan du ikke, for det er jo fodboldspiller. Jeg kan sætte mig ned igen. Ja, der er meget lidt også. Der er ikke grund til, at komme til at Ulrik, så... Det er helt nok. Det er håbløst, altså.